Goddag alle sammen, og endnu en gang velkommen til mit hjemmekøkken. Der er gået en uge siden sidst, og det er jo underligt, fordi selvom man bare sådan duller rundt herhjemme, så går tiden altså alligevel på en eller anden mærkelig måde. I dag vil jeg lave en ret, som vi flere gange har haft på kortet inde i vores restauranter. For mange år siden var jeg i Wien for første gang, og jeg fik selvfølgelig både smagt schnitzler og deres berømte sachertorte. Den kan man mene om, hvad man vil. Men deres apfelstrudel, den fejler altså ikke noget. Og jeg kom til at tænke på, om man ikke kunne lave en apfelstrudel med noget andet fyld end æble. Og måske trække den over i det salte køkken. Og det blev til den her ret, som hedder porstrudel med morkler. Og skulle vi lige prøve at kigge en gang, hvad der egentlig skal i sådan en. Og der skal selvfølgelig porre i. Eller porre, som nogen siger. Så skal der selvfølgelig dejlige morkler. Man kan også bruge morkelhaler, det er lidt billigere. Der skal lidt smør. Vi har også lidt nolpra. Der skal skalotteløg, fløde, rasp, salt og peber og et enkelt æg. Og vi begynder med at skære porrene ud i tynde ringe. Og porrene her, dem skal vi så have over og stege i noget smør. Sådan der. Smør og smeltet. Så skal vi have vores porre på. Der er måske nogen, der sidder og tænker, hold da op en masse porre, men de falder jo altså meget sammen. Så hvis det skal være fyldt i vores porrestrudler, så skal der altså bruges en hel del. Og de skal jo simpelthen bare stå lige så stille og falde sammen. De skal ikke tage farve. Og mens porren står der og snurrer, så vil jeg lige kigge på morklerne. Så morkler, det er en meget, meget dyr svamp, er med at gøre. Det er lige den er lige så dyr som trøfler. Så hvis man nu ikke vil springe med morkler, så kan man altså for eksempel bruge sådan noget som tørret Karl Johan. Det er også fantastisk godt. Helt almindelig champignon, det vil jeg måske nok ikke bruge. Men de her meget, meget flotte morkler har dem har jeg selvfølgelig købt tørret, og så har jeg udblødt dem i varmt vand. De har stået natten over. Og dem vil jeg skære lidt mindre stykker, fordi vi skal jo ligesom støde på sådan små stumper af morkler i den her porrestrudel. Altså, hvor fine de er. Man skal huske at skylle dem virkelig, virkelig godt. Fordi alle de her små huller og riller og ting og sager, det kan altså, der kan være rigtig meget sådan grus og jord i. Så skyld dem grundigt. Jeg hakker den bare sådan lidt groft. Så er mine morkler hakket. Og porrene, de står herovre stadigvæk og hygger sig. Jeg giver dem lige en lille smule salt. Ja, nu var der så nogle af dem, der lige havde fået lidt farve. Fy. Men altså, når det ikke er værre end det. Men de skal altså ikke være gyldenbrune eller noget som helst. De skal bare være bløde og falde helt sammen. Og imens porren ligesom bliver færdig, så vil jeg gå i gang med at hakke de her skalotteløg. Så er porren faldet sammen, og så vil jeg lige give den en lille smule nolpra. Og det lader vi så næsten koge væk. Og så skal den have det fløde. Det skal dog ikke være så forfærdeligt meget. Det skal bare sådan set lige binde massen sammen, så sådan cirka en deciliter. Og den skal sådan set bare lige have lov til at stå og simre, så der ikke er sådan synlig væske i. Smager lidt. Altså porre, det kan altså noget. Den skal have lidt salt.
porre har jo en tendens til at være lidt sødt i det, så det skal altså balanceres op med salt, og det må også godt få det peber. Sådan der. Smager det igen. Yes. Og nu skal denne her påblanding blive helt kold, før vi kan samle den her strudel. Så den sætter vi lige til side, og så går vi i gang med morklerne. Og morklerne vil vi starte op i en lille gryde. Og den skal også have lidt smør. Og så har vi her vores skalotteløg, som også kommer ned i gryden. Og skalotteløgene, de skal lige blive klare, og så kommer vi morklerne ned til dem. Og det er ikke fordi, de skal stege sådan vildt hårdt. De skal bare lige sådan riste lidt med sammen med skalotteløgene i et øjeblik. Og så vil vi også komme noget nøjepra på dem. Og de får også lidt hønsebouillon. Og så skal det her have lov til at stå og koge lidt ind. Så har morterne stået og kogt lidt ind. Og jeg lovede, at vi skulle tilbage til fløden, og det kommer nu. Sådan der. Ja, jeg har ikke sagt, at det var en slankende ret, vel? Det er en vegetarret, men ikke en af de kedelige. Og nu skal det have lov til at stå og koge lidt ind. Så har morklerne stået og kogt ind sammen med fongen og fløden. Og jeg synes lige, vi er nødt til lige at smage på den. Fordi det er jo nemlig det her, der skal udgøre sovsen til vores porrestrudel. Den skal selvfølgelig smages til, men den er godt på vej. Og se, nu gør vi simpelthen det, at vi sier sovsen over i en anden gryde. Er der lidt tilbage, det skal vi have med. Og det der er i sigten, vores dejlige morkler, det presser vi lige lidt af for sovs. Og så kommer vi ned til vores porre. Sådan her. Det vil sige, nu er fyldet til vores strudler helt klar. De skal bare stå og køle helt ned, inden vi pakker strudlerne. Og sovsen, den har vi sådan set også klar her. Den skal bare lige stå og koge en lille smule ind, og så skal den smages til. Det sidste, der skal i vores porrestrudel, er lidt ristet rasp. Så lidt mere smør ned i panden. Og når smøret er smeltet, så skal der simpelthen noget rasp på. Og det skal man sådan set bare stå og vende på, til det bliver gyldent og lækkert. Men man skal være over det hele tiden, for det må ikke brænde på. Så skal det ikke have mere. Det er ligesom det skal være. Og det sidste vi kan gøre, det er sådan set lige at få smagt sovsen til. Skal have salt og peber. Ikke så meget. Jeg har en lille bitte smule sherryvinægre, for den kunne måske godt bruge en anelse syre. Altså, så taler vi dråber. Og så en lille smule mere koncentreret hønsefond. Yes. Så skal vi til at samle vores porrestrudler. Og en rigtig strudel, den er jo altså lavet med strudeldej. Den der er sådan meget elastiske, så man skal stå og trække ud, og måske nærmest til at bruge hele spisestuebordet. Og et lagen, så man kan folde sådan en meget, meget, meget stor, flot, kæmpe strudel.
Det her, det er sådan en portionsstrudel, og derfor er filodej, det er altså rimelig smart. Og så tager jeg et ark, og så pensler jeg med lidt smør. Sådan der. Og så tager jeg endnu et ark og lægger ovenpå her. Det er så. Og så er vi simpelthen klar til at bygge vores strudel op. Først vil jeg brede porre-morkelblandingen ud. Og så skal vi have noget af vores brunede rasp. Og så skal vi have rullet vores strudel. Og så handler det altså om at slå kanterne ind her. Sådan her. Og så skal det ellers rulles. Og jeg pensler også lige med lidt æg her. Sammenføjninger. Sådan der. Og så får den lige lidt æg. Og så skal den simpelthen bare lige ind i en varm ovn, 180 grader, i cirka 20-25 minutter. Så er mine strudler bagt. Her er det noget med lige så forsigtigt at få skåret den ud. Ja, de er altså gået lidt i stykker nogle steder, men det betyder ikke noget for smagen. Se nu her. Så skal vi bare have anrettet. Lidt af vores gode sovsved. Og hvis man vil være sådan lidt yndig, så kan man jo give den en lille smule kørvel øverst. Så er det serveret. Porrestrudel med morkler. Ja, tilbage er der jo så kun lige at smage på den. Ja, det ser pænt ud, når den står op, men det er nok den nemmeste at spise af den, mens den ligger ned. Altså den skal jeg simpelthen prøve at lave. Jeg siger, den smager godt. Det er sådan et lille hyggeprojekt, ikke? Her i en lidt ensom tid. Velkommen og passe rigtig godt på jer selv derude, ikke? Vi ses. Mm-mm.